alt det, de ikke skal gøre i en YouTube-video. Sketch. Bodil, vi kan ikke høre, hvad du siger. Du stemmer mig! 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 Bodil, man kan altså se den døde pige derhenne. Du kan godt hjælpe mig herovre. Hvad fanden laver du? Du er kameramand. Det er med, du skal hjælpe mig, kameramand. Du er kameramand. Hvorfor hjælper du mig? Nej, kameramand. Jeg tror, du skal hjælpe mig. Det kan sgu være godt. Bare lige bæren. Bare lige. Der. Okay. Du sover trygt her. Nu mælk smager godt. Mælk smager godt, ikke? Vil du også have noget? Det er det bedste mælk i verden. Ej, papir. Hold din kæft. Kan du se hende der liv? Hun er sgu godt nok dum. Ligesom jeg var bare bære, hun er dræbt hende, så hun er stedet dum. Hun er dum. Ligesom der, jeg har aldrig set en, som er dummere end hende. Hun er så dum. Hun er så lys hår og kig på det. Anders, som har puttet kaffe i min mælk. Hey, kameramand har puttet kaffe i min mælk. Det smager ikke godt. Slukker du? Ja, inde 100 gram. Tak for, hvor meget den har god vitro. Hun er altså ikke død. Læg den ind, det mindste, du skal hente min kniv og dræbe dig igen. Det mindste.